Når vi arbejder med SEO, så arbejder vi med hele SEO-paletten og alle de forskellige tiltag, der er under SEO-paraplyen, og vælger så hver måned, hvilke fokusområder, der skal prioriteres og arbejdes på, for at skabe mest værdi hurtigst muligt for din virksomhed. Det vil altså sige, at vi gør det en smule anderledes end mange andre bureauer, som f.eks. vil tilbyde dig et fast antal blogindlæg eller et fast antal links hver måned. Grunden til, at vi gør det på den måde, er, at det er en meget bedre måde at skabe organiske resultater på. Hvis man bare får leveret et fast antal blogindlæg eller et fast antal links hver måned, så kommer man ikke til at se de resultater, som man gerne vil se. Det, der i virkeligheden er behov for, det er en god og gennemtænkt strategi, både i forhold til søgeord, men også i forhold til, hvad der skal gøres på hjemmesiden for at opnå de rangeringer, som kan gøre den store forskel. Det er derfor, at vi ved et samarbejde med os først går ind og laver en komplet søgeordsanalyse og en komplet strategi, og så vælger vi hver måned, hvilke ting, der skal laves på hjemmesiden for at opnå de her resultater. Det betyder altså, at vi arbejder med alt under SEO-paraplyen. Det vil sige alt fra tekster, produktbeskrivelser, kategoribeskrivelser, title tags, alt tags, til det mere tekniske og til ting som backlinks, interne links osv. osv. Der er rigtig mange faktorer, der spiller ind i SEO, og rigtig mange ting, man kan arbejde med. Og vi går egentlig ind og arbejder med det hele for at skabe de fremskridt, som vi skal skabe for din virksomhed.